morgen. Det er torsdag, og jeg skal ind og træne lige om lidt. Og så sad jeg og tænkte over nogle ting. Og det jeg tænkte over var accept. Det er noget jeg selv går meget op i. Det her med at acceptere ting, acceptere en eller anden tilstand man er i, eller acceptere en situation, eller acceptere nogle ting der sker i dit liv. Og grunden til at jeg synes det er vigtigt, og jeg gerne vil snakke lidt om det, det er fordi at jeg tror at det er meget essentielt i forhold til vores følelse af lykke og vores følelse af hvor tilfredse vi er med vores eget liv. Det her med at acceptere ting. Vi ved, at eller man ved, jeg ved ikke, jeg er ikke forsker, men jeg har læst rapporter og artikler, og man ved fra forskning, at vi er utrolig gode os mennesker til at skabe lykke, altså det man kalder for syntetisk lykke eller glæde, kan vi skabe op i vores hoved. Og det underbygger man blandt andet med undersøgelser, der viser, at folk, som har vundet i lotto, og folk, som er blevet lamme, faktisk er fuldstændig lige lykkelige og lige tilfredse med deres liv. Og det viser noget om, hvor gode vi mennesker er til at tilpasse os en situation, hvis nu vi for eksempel er blevet lamme i kroppen. Så er det altså fuldstændig lige så muligt for os at have et lykkeligt liv og være tilfredse med vores liv, som det er, hvis man har vundet i lotto. I øvrigt så den anden vej, kan man sige, at der sker noget godt, som for eksempel man vinder i lotto, det er altså også en midlertidig sådan, ekstra lykke, man har der, hvor du lige ryger op, og så ryger du altså ned igen og ligger på nogenlunde samme niveau, hvor ham der bliver lam, han ryger måske ned i en periode midlertidigt, og så ryger op igen og er på samme niveau af sådan, lykke og tilfredshed med livet. Og noget af det, som forskningen har vist, er vigtigt for, at vi kan skabe den her lykke, den her tilfredshed med vores egen situation, det er, at vi ved, at det er, hvad skal man sige, en permanent situation, at vi kan ændre det. Fordi hvis vi tror, at vi kan ændre tingene, så vil vi hele tiden gå og prøve at finde på scenarier, prøve at se på, hvordan kunne det ellers være, hvordan kunne tingene ellers være, hvis nu jeg ændrede på det, hvordan ville mit liv så være. Vi er også utrolig gode som mennesker til at simulere situationer og forestille os scenarier op i hovedet, forestille os, hvordan kunne mit liv se ud, hvis sådan, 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 hvad nu hvis, og så stille sig selv op i en masse forskellige scenarier. Og så sige, jamen, så er mit liv måske ikke så godt lige nu, som det kunne være, hvis jeg var i det her scenarie, eller det her scenarie, eller det her scenarie. Og det er derfor, at accept er så vigtigt, fordi det lige præcis gør, at situationen bliver permanent. Når du accepterer, at det her, det er sådan tingene er, det her, det er sådan min situation er, så har du en permanent situation, og så lader din hjerne være med at lave de her scenarier, og så får du den her lykkefølelse, den her tilfredshedsfølelse med, min situation er sådan her, og det har jeg det fint med. Jeg skal nok klare mig, jeg har et fint liv alligevel. Og det er for eksempel sådan noget, som mange kender måske det her med, hvis man er gået fra en kæreste, eller en kæreste er gået fra en, det er måske et mere relevant eksempel. Så går der lang tid, hvor man er ked af det selvfølgelig, men på et eller andet tidspunkt, så vender det jo. Så bliver man glad igen. Og det er faktisk på det tidspunkt, hvor man ligesom rigtig indvendigt accepterer, at du får ikke den her kæreste tilbage. At det ikke er et realistisk scenarie. Den her situation, du er i, den er permanent. Du er ikke sammen med den her person længere, og det er en permanent situation. Og det er du nødt til at acceptere for at du kan blive lykkelig igen, at du kan blive tilfreds med dit liv, fordi så længe du går og tænker på, jamen hvad nu hvis jeg fandt tilbage med den der person, eller kunne det ske, eller du ved, så bliver du aldrig nogensinde fuldstændig tilfreds og lykkelig med tingene. Og det her kan man altså bruge på stort som småt. Altså, det kan være alle mulige små ting i dit liv, som ikke lige går, som du havde regnet med, eller du ikke lige lykkes med.
jo hurtigere du kan nå dertil, hvor du accepterer det, og siger, det er bare sådan, det kunne ikke have været anderledes, der er ikke noget, jeg kan gøre nu for at ændre på det, det er bare sådan, tingene er, situationen permanent, så kan du begynde at blive tilfreds med din situation, og blive glad for din situation, og være lykkelig. Og den her følelse af lykke er jo vigtig, fordi at det er det, der gør, at vi kigger fremad. At vi åbner over for nye muligheder. At vi er kreative. At vi er løsningsorienterede. Og det hjælper os jo fremad i vores videre liv, som gør, at vi måske kan opleve nogle af de her ting, som gør, at vi får den her kortvarige opad bølge i lykke. Så det er egentlig, mere tror jeg ikke, jeg behøver at forklare egentlig. Det er derfor, at det er så vigtigt med accept, og det er så vigtigt at acceptere de ting, der sker i livet. Og lad være med at gå og gruble og tænke over, hvordan det ellers kunne have været, eller hvad nu hvis jeg havde gjort sådan her, eller man skal selvfølgelig lære sin fejl. Det er en ting. Du skal lære din fejl, så du ikke laver den samme fejl igen senere. Men det er ikke det samme som at blive med at gå og tænke over, hvordan havnede jeg i den her situation? Hvorfor sker det her mod mig? Hvad kunne jeg have gjort for at gøre det anderledes? Kan jeg stadig nå at ændre på tingene? Altså, du ved, lige så snart du accepterer, det her det er situationen, så kan du komme videre. Så lær det, du kan. Sig, hvordan havnede jeg her? Hvad kan jeg lære af det her? Så jeg ikke havner i den situation igen. Tag de læringer, og så bare acceptere. Det her, det er sådan, mit liv er nu. Det her, det er sådan, min situation er nu. Hvordan kommer jeg videre herfra? Hvordan bliver jeg lykkelig med den her permanente situation, jeg nu har? Så, det var lille råd for i dag. Vi ses.